Hej, jeg er Rebecca fra Skobox, og jeg fortæller dig om denne sko fra Skechers. Her har vi fat i en super smart sneakers, lavet den her flotte blå farve. Materialet er jersey, så det er godt tæt i det, også mod lidt vådt græs, og kan altid imprægneres med en imprægnering til tekstil. Smart med de rosafarvede snørbånd i, der medfølger også lys og blå, hvis man vil have den lidt mere ens i farven. Skoen rummer godt i bredden og kan selvfølgelig tilpasses med snøren. Indvendig er der memory foam soler hele vejen ned, som formes efter foden. Og så har den de her letvægtsoler, som er enormt fleksible, stødeabsorberende og skønne at gå i. Så hvis man går eller står meget, er den her super god at have på. Og man kan selvfølgelig også bruge den til fitnesstræning. Har lyst til at vide mere om skoen, så spørg mig eller kig forbi.